Welcome to another legit indflytningsvlog. Hvad hedder det, I kan se? Der er sgu tomt der, det var fordi vi fik flyttet TV'et op sidste gang. Og i dag så er det også, at Balder han kommer. Meningen var jo, at Balder, min roommate, han skulle flytte ind den 1. september. Men der var ikke noget, der er blevet færdigt endnu, så det er blevet udskudt rigtig, rigtig meget desværre. Mega synd, men han kommer op i dag, og vi skal faktisk til Sverige her med et par dage. Så lejligheden er ikke helt færdig endnu, men vi tænker sådan, at han kan lige så godt komme herop og stille de sidste ting. Og så skal vi til Sverige her i løbet af weekenden. Og så når jeg kommer hjem mandag, så skulle alt være færdigt. Jeg har fået at vide, i dag er det tirsdag, jeg har fået at vide, at på fredag, der kommer rengøring, og der kommer gulvmænd og lægger gulv til på ind i gamerummet og walk-in. Så det var der, det ligesom burde sådan være færdigt og indflytningsklar. Plus at, man kan sige sådan, Balders værelse er egentlig klar. Det er kun lige vindueskammer, så rør der mangler, og så lige en støvsugning af gulv og så videre. Men ja, jeg skal ind til Aalborg nu, og så skal jeg lige ind og måle op til hoveddøren, fordi at der ikke er nogen grigt på, altså listerne ude i siden. Rundt om dem er der ikke, så jeg skal ud og hente noget i Stark, og så skal de sættes på også i dag. Så det bliver godt, og så skal vi lige finde ud af, hvad vi ellers skal lave. Jeg vil også gerne rigtig gerne sætte TV'en op. Nu skal ligesom min kammerat Mark, han er klar på at hjælpe i dag, men let's see what we are gonna do today. Alright, så er det på gulvet nu, fordi at jeg har fået min pakke hjem fra AB Cables af med alt det, jeg skal bruge forhåbentlig. Rigtig mange små kabler, og det er fordi, at de skal gå fra den her ned. Jeg har et lille kort her over internettet. Men jeg tænker bare lige, at der lige kommer en lille timelapse, så jeg lige sætter det op en gang eller et eller andet. Og så får I jo se, når det er færdigt. Så tror jeg sådan set, at setupet, uden lige at sætte alt til, så tror jeg, det er færdigt. I kan se her, der går strømkabler ned her, eller ikke strømkabler, internetkabler ned her. Og der er lige to, der er anderledes, og det er fordi, at det er dem, der står her på kortet her. Ja, det er dem, der går ind til de to rum, hvor vi skal have access point. Og så fordi, at de skal access point, så skal de have den her lille PoE-maskine her. Og det er sådan en, der leverer strøm ind igennem internetkablet. Så det kunne være lidt nemmere, i stedet for at jeg skal tage lave cable management, at man bare kunne kaste alt det her i en kasse. Fordi så går der nemlig internet igennem den der, og det den egentlig gør, det er bare, at den kan levere strøm igennem internetkabler. Fordi det vil sige, at på den anden side, når vi smider den her op, nu har vi taget kabler igennem væggene, så kan vi bare sætte den her op på væggen, og så bare tage internetstik i, for så kommer der nok strøm igennem internetstikket, i stedet for, at man skal til at have strømkabler ved siden af, og have to kabler, man skal sidde og håndtere, så du kan kun håndtere et. Meget smart. Men jeg har købt sådan en kasse her. Den er godt nok lidt stor snavset, men jeg tror bare, det er indpakningen, der er lidt grim. Den her, så sætter man den sådan her under. Og så alle kablerne derinde i, stedet for at de skal til at stedet og hænge og dingle og sådan noget der. Jeg tror, det er den pæneste løsning, man kan lave. Så den ser sådan set pæn nok ud. Den er 100. Så den skal vi have monteret. Men før vi gør det, så skal vi lige have strøm nok til det hele, føler jeg. Så jeg skal lige ud i T. Hansen eller Hjem & Fix eller et eller andet, så lige hente en strømting. Og jeg kan se, at vi har strøm for router, den der switch, to PoE'er, Philips Hue Bridge. Så det er 6 tagen med 7 for en sikkerheds skyld. Jeg fik hentet en omgang stikdåser der, så det er mega lækkert. Og så har jeg fået lavet den her boks her. I kan godt se, den er mega simpel, og den er mega clean. Det her det er ikke blevet så pænt igen, som jeg måske har forestillet mig det. Men det er fint, ikke også? Men kassen har du her, og den ser jo meget pæn ud. Der er lige nogle kabler stikket ud, men når man så får klemt det. Det vil sige, meningen er, at den skal være monteret sådan her. Og så hænger der lige de der få kabler der, men den trækker man lige ind, ikke også? Og så er der lige noget Ethernet-kabel, der ikke kan hænge lavere end det nu gør. Men så kigger man ned. Og så er der bare madness her, så de er faktisk mega lækre. De koster måske 100-200 kroner, især hvis du får dem på eBay, så koster de måske endnu mindre. Så det er godt, det er godt, og det skal sættes op. Nu ved jeg ikke lige, om den kan holde det, fordi det er ikke så hårdt, det lå her. Nu skal vi montere den sådan her. Det skal være, vi skal vente den om, eller det finder vi lige ud af, hvad der lige er nemmest. Ja, det er faktisk måske bedst at vente den om, fordi så er det bare det her lå, man tager i frem for det andet. Så det finder jeg lige ud af. Status på den her, det var, at jeg var lidt retarded. Det er fordi, at før der havde jeg de her dem havde vendt ud af imod her, og så var problemet, når man sådan flippede den over, så vendte de så ud imod. Så nu har jeg forventet rigtigt, nu skal de bare klappes op her, og så er den egentlig done. Jeg mangler lige nogle længere kabler til Philips Hue, og jeg mangler to lange kabler også her til, så jeg skal have tre kabler i alt. Så er der gode opdateringer fra La Casa de Jax. Vi har fået sat alt det her op herover. På en eller anden måde så har det sin charme, man ikke kan se det på en anden måde, så ser det lidt grimt ud, men jeg synes ikke, det ser fint nok ud. Jeg skal bare lige også have taget det her plasttag. Men ellers ser det sgu fint nok ud. Så det, jeg lige har brugt noget tid på, det er, vi lige har fået op. Det har kun mig. Glad for det. Men vi har fået sat de her betjeninger herop, og der er en herinde. Så er der en her. En i soveværelset, den hører også til. Den tror jeg der. Den har også til derinde. Så, og så har vi sat en op nede for enden af gangen også. Dernede. Det der er så smart ved dem her, det er, at man kan trykke på Hue-knappen her. Den laver nogle forskellige scener. Jeg skal lige have indstillet det helt korrekt, men der kan se, så dæmper den, så lyser. Så kan den dæmpe mere. Og så er helt klart og så videre. Og så kan man ligesom også justere styrken på lyset her engang. Mega lækkert. Når man bare kan tænde den helt sådan der. Og det der så er mega fedt, og især nede for enden af gangen, der kan det bedst mening, det er, at man, hvis jeg skal til ud af døren, jeg har lige hentet min jakke eller noget andet. Der er nogle rum, der står tændt, der kan være badeværelse og så videre, fordi det her, det gælder faktisk på alle rum, tror jeg. Det man så gør her, det er, at man bare tager ind her.
Og så er det altså hele lejligheden, som slukkes. Så skal man selvfølgelig tænde det hele igen og så videre. Men, men ja, planen er altså, hvis man sensor op derinde. Men så alt, hvad der hedder Philips Hue, som er alt det her ude, og så videre hjem, det bliver selvfølgelig slukket. Og så når man så skal tage brugeren igen, så trykker man selvfølgelig. Så det går nok. Vi skal lige rulle alt det her op en gang, for så er nemlig færdig for i dag, så kan vi lige få rullet det her rum op. Få smidt TV'et et andet sted, hvor det ikke lige fylder, og så kan gulvmanden komme ind og så smide gulvtæt på. Vi skal nemlig til Sverige her med på dag, så det er lovet godt. Nu ser du til værelse. Det er lidt tomt. Og vi har også fået sat access points op her, og så på mit værelse. Det betyder, at vi har ca. 800 nat ud over det hele. Så kan der uploades, hvor meget var det regnet frem til? 100 reaktionsvideoer om dagen. Så det er ikke for sjovt. Det er god opløbsspil. Det er det. Alright, det er endnu en flyttedag. Hvad hedder det i sidste... Jeg ved også ikke om det her flere dage siden nu, at jeg optaget sidst. Og jeg kan faktisk ikke huske, hvad jeg lavede sidste vlog, eller sidste sådan tidligere video. Men i hvert fald, så har jeg lige været i Bauhaus en gang, og så kan I lige se, hvad jeg har købt her. Fordi at vi er faktisk begyndt at flytte mega meget ind i lejligheden i dag, så jeg er begyndt at få alle de sidste ting. Købt en kæmpe skruebordmaskine. Den kan alle funktionerne. Så har jeg købt en Dymo, selv der er sådan nogle små labelprinter. Så har jeg købt et sæt fyldt med bur og vits. Og så har jeg købt en knage til at kunne hænge jakker på osv. Nå, i hvert fald så klude, også mega nice. Så har vi en dørmåt, og vi har flere klude osv. Så det var lige noget, der jeg købt. Men. Nu skal vi en tur i IKEA, fordi at jeg skal have en masse ting, såsom noget ting til walk-in-closet, en kommode, et tv-møbel og en helvedes masse ting, som jeg skal have ned. Tørstativ også, toiletpapirsholder, alle mulige små ting. Så det skal vi ind og finde, og jeg skal lige have en vogn en gang. Men ja, det bliver godt. Glæder mig. Det gør jeg ikke, men jeg har også fået lejet sådan en vogn derovre endnu en gang, ligesom vi gjorde sidst med de store ting, hvor der var, vi flyttede tv og så videre. Så ja, og så skal jeg også lige hjem og hente min sækkestol, og jeg skal hjem og hente et par gamerstol også fra værelse af, så begynder sgu rigtigt at flytte ind. Jeg ved i hvert fald, at i næste uge først er det, at jeg begynder at flytte mit setup hen, fordi at jeg har en kampagne på Battlefield, det nye Battlefield. Der har jeg her på fredag og lørdag, jeg kan ikke rigtig nå at få flyttet alt inden da, så det venter vi lige lidt med. Men jeg tror næsten, jeg skal sådan en her, skal jeg ikke det? Muligvis. Alright, jeg har fået fundet nogle ting her. En måtte til ind i bruseren, eller ikke ind i bruseren, ude på bruseren, som man lige tager fødder. Bruge hvad hedder det? Man kan måske ikke få stang der til. Det er udsolgt på grund af corona. Det her til toiletbørst. Og så har jeg en knage her, man kan hænge på indersiden af badeværelsesdøren, så man kan hænge op af døren. Faktisk meget smart, tror jeg. Så har vi til skrald ud på toilettet, og så har vi sådan en til knive. Og så har vi også fundet sæde til hvor man får delene til tv-bordet og skrivebordet til gamerummet. Så vi mangler egentlig at finde kommoden. Og så det der walk-in-projekt, det tror jeg lidt, jeg udskyder til en anden dag, fordi jeg kan mærke, at det får ikke tid til i dag. Det skal laves lidt mere specifikt, tror jeg. Og der skal man da ikke lige lave en fejl i forhold til at bestille for højt og for lavt osv. Men jeg er stadig på udkig. Vi skal stadig have sådan noget til toilettet, sådan en holder til væggen. Jeg lige smidt alting ind i bilen en gang. De der ting der, de skal op på en trailer en gang, men vi mangler lige, jeg tror det er et skrivebord. Vi mangler lige det at hente, så vi hopper lige ned og en gang. Vi er hjemme nu, og vi har forpakket en trailer fyldt med grej. Det kan man ikke lige se nu, fordi det er ved at blive rigtig mørkt allerede. Vi har forflyttet sækkestol, to gamerstol, en masse sodavand om bagved, stumtjener, nogle skærme også, de ligger så ind i bilen, og en Dyson windblower. Så skal vi lige i gang med at flytte den. Vi har også en masse proteinpulver og sådan lidt ting, jeg har til at lægge og sådan noget der. Så det er vi i gang med at flytte, og nogle krydderier. Og vi har fået alle de der ting fra IKEA, har vi fået op i lejligheden. Så det er det, vi skal bruge hele aftenen i dag på at fikse sammen, så det skal nok tage lang tid. Jeg hører også lige nogle kammerater, om de ikke lige kom forbi og så lige give en hånd med. Så har jeg et par ikke udløbet øl klar til dem. Så valder, så vi kan flytte det meste. Ja, det har vi. Der er fandme meget flyttet råd. Prøv at se gang her engang. Det er rimelig meget, så også i stuen er også enormt meget. Men jeg tror, at planen er nu, at jeg skal ud i Bauhaus, så skal jeg bytte noget, der jeg købte, fordi jeg har købt to af dem. Det er sådan en knæ. Så den skal vi ud og bytte. Og så skal vi tilbage her til, og så skal vi i gang med alle de der IKEA-møbler og seng og så videre, når jeg også får købt det der Bosch-sæt der med maskine, så det skal nok blive godt. Så har vi fået bygget den første seng her. Den er fra Jyske, så den har været rimelig let at bygge, fordi det ikke var med sådan nogle skrueting her. Så vi har fået bordmaskinen i gang, så vi skal bare i gang igen med nummer to. Sexy times, prøv lige at se her. Yes. Kan man lige stå lige og... lige gør sådan en gang, mens vi lige sidder til tv. Kæft, det er 500. 100?
Så er det bare frem til en masse IKEA-møbler, som jeg får at vide ikke er sjovt at samle. Det var alt for den flytteblok her. Hvis I gerne vil se flere videoer for lejligheden af, så husk nu at smide et like på videoen og så være subscribe til kanalen. I morgen kl. 18.00 ind på min Twitch, der går jeg live ind på studiet her. Hvis der er i gang med at bygge det, hvis der er i gang med at fikse de sidste ting. Alt sammen bliver vist i morgen ind på min Twitch-kanal. Og hvis I gerne vil se en video, hvor der viser gamingrummet og alt det kan og alt udstyr der er derinde, så smid os like på videoen, og så viser jeg gerne vil se sådan en video. Tænker vi 4.000 likes engang, så viser jeg rummet i en anden video. I hvert fald tuner vi så med videoen, og så ses vi bare i den næste.